Hej hej, jeg er Benny One. Så er det nytårs... Det er faktisk ikke nytårsdag, men det nærmer sig nytårsaften i hvert fald. Jeg sidder her, og jeg har lige gjort mig sidste klar. Jeg har sådan en skjorte på, og så gækspind, tror jeg. Vi skal ind til Gæksebudding og holde nytår sammen med Sebot og Camilla og Katrine og Birk. Og vi skal bare hygge, og det skal bare blive nice. Og så tænker jeg lige, at jeg vil ønske jer alle sammen et rigtig godt nytår. Og så vil jeg høre, om I har nogle nytårsforsæt. Mit i hvert fald, det er, at jeg har gået til træning et halvt år. Og jeg har været rigtig dårlig til at komme op. Jeg tror, at det jeg var her til træning her for 2 dage siden og sådan noget der. Og så siden, det var måske 2 uger siden, så jeg var rigtig dårlig til at komme til træning. Så mit nytårsforsæt, det er i hvert fald mere træning, så jeg kan få en bedre kondi, for nu sidder jeg her rigtig meget foran min skærm og ikke bevæger mig så meget. Så det er for Lene. Det andet, det er, at vi skal afslutte en masse serier. Skyrim, den har jeg afsluttet, men der kommer de sidste afsnit op her løbende par dage. Borderlands 2, den er også afsluttet, der kommer også de sidste afsnit løbende her par dage. Så skal jeg have filmet det sidste Dead Space 2. Og når Dead Space 2 er blevet filmet færdigt, så skal vi i gang med noget mere Build a World, fordi det har jeg virkelig slækket meget, og så skal vi også i gang med en masse nye serier. Men det, jeg ved ikke, hvad jeg skal lave nu, men jeg har faktisk spurgt jer en gang på tidspunkt, om jeg havde nogle forslag. Men det kan jo være, at der kommer en masse nye fede spil næste år. Det håber jeg i hvert fald. Der kommer en masse nye spil hele tiden, ikke? Så jeg faldt lige over Pixel Piracy. Ja. Pixel Piracy, et lille spil, som faktisk er ret sjovt. De lavede den op det her for noget tid siden, og det var bare... De gjorde bare 10 gange sværere. Men det er faktisk ret underholdende. Og så er der også kommet Hearthstone. Og Hearthstone, det er jo det her kortspil, som Blizzard har lavet. Og jeg vil sige, at det er faktisk ret sjovt. Og jeg har allerede købt nogle kortpacks, og jeg har spillet en del. Og der kommer måske noget gameplay med ud på et tidspunkt. Men det er nok mest random gaming, bare lige for at vise jer det. Hvis I har set det nu. Eller hvad det er. Eller sådan noget den stil der. Men jeg håber, I får et rigtig godt knald, inden det nye år skulle til at sige. Jeg håber, I får et rigtig godt nytår. Og tak for det år her. Tak for alle de nye mennesker, der er subscriber til kanalen. Og det er jo ærgerligt for dem, der gik fra kanalen, men de ser nok ikke det her, hvis de er gået. Og til jer, der er gamle trofaste svende. Shout out med Sophie. Same procedure, slash ja. Same procedure, så er vi her, James. Vi ses. Inden de nye år. Vi ses næste år.